der er problemet, det er, at man bliver bedt om at se efter noget, og så ser man efter det, og så glemmer man alt det andet, der sker. Vi kan simpelthen ikke fatte, hvad der er, der foregår lige foran os. Jeg er overbevist om, at det vi skal sørge for i den her verden, at teknologi, dimser, alt det, at det vi er rigtig gode til, det er at have mennesket i centrum. Vi har det mest designede samfund overhovedet, uden vi har opdaget det. Noget, der er interessant, det er jo præstationerne. 7,2 sekunder fra 0 til 100. Så har den de samme præstationer fra 0 til 3, som en M3. Men nu er den nem at komme ind i, men så kommer børnene jo til at lukke døren. Her. Og så lukker de den der bag. Det går jo sådan set ikke, fordi så får pladesmeden ikke noget at lave. Så gør det en gang til. Men der sker ikke noget, fordi det er rent eller carbon fiber. Her er der så plads til ladekabel. Motoren fylder jo ikke meget. Nej, den er der jo ikke. Den er der jo ikke. Jamen lad os prøve en tur i den. Jamen jeg har jo sat mig ind og gået i gang alene, kan jeg sige, og så jeg tror faktisk, det er gået godt indtil videre. Men det er jo altid også. Nu må se. Jo, vi kører. Den kører. Du kan bare ikke høre det. Nej, det er det. Så hånden på her, og så egentlig trykke start med tommelfingeren der, så kører den. Du vil opleve, at der er ret stor motorbremse i den. Og det vil sige, at under sådan en køretur, så vil du altid tydeligt kun bruge en pedal. Ja. Heste. 0 til 60 meter. Det var på det der 3,7. Ja, det er helt fenomenalt. Også lige køreoplevelsen er så fantastisk, når først man er ude og prøve det. Kørte jeg rigtig? Ja, men ellers så kan vi godt finde derned. Han sagde bare til, at du skulle køre herned, og så til... her. Så jeg tror, vi er kommet herop til nu, så vidt jeg lige kan regne nu, så skal vi herop. Så tror jeg bare, at jeg drejer til venstre deroppe i stedet for. Tak, du. Det var så lidt.